Velkommen til min fars arbejdsværelse. Ja, her ser jo ikke helt ud som dengang vi boede her. For i tidens løb, efter vi forlod det gamle hus, flyttede naturen langsomt ind. Ved skrivebordet, der sad min far, Peter. Han skulle også holde styr på de mange selskaber, gæster, indkøb og at der var penge til det hele. Far elskede jagt, og han inviterede tit til jagtselskaber. Mor ville hellere have familien og venner på besøg. De var tit så søde at skrive en hilsen i vores gamle gæstebog. Da jeg besøgte Sønderskov for sidste gang i 1988, var stedet igen blevet mit gamle smukke barndomshjem. Eller sidste gang er måske så meget sagt. Jeg er her faktisk stadig.